Yeah! Her har vi altså en guldær cykel, en af riderne fra Danish Bike Unit. Fuldstændig standard Whitherpeople cykel, dog med en lille smådel påsat. For eksempel som grips fra ODI, vejen fra ODI. Så har vi pitch row, salt, dæk, salt, fæld og eger. Så har vi Whitherpeople forgaffel, Whitherpeople styr, salt frempind, salt headset. Så har vi Gossip pedaler. Så har vi Odyssey 8-kant sæde. Meget fedt. Og bagpå der har vi Whitherpeople Gripen bagdæk. Salt felt. Whitherpeople standard kæde. Salt pedalarm. Noget der vil noget. Selvfølgelig standard felt fra Whitherpeople. Dog med enkelte riser, men det bliver noget professionelt. Ja, totalt nice. Så har vi selvfølgelig også sådan en her, det kaldes et tandhjul. Den er i lige stil, du ved det, fra Whitherpeople. Og det spinner, så spin that shit, you know. Barbra Streisand.